kan du holde fokus på det, vi skal? Den nye store sponsor Stark og quizvært Brian Lykke skal langt om længe møde trænere og spillere i landsholdslejren. Hvis vi møder nogen, er det nogen, jeg bare går hen til, eller er det dig, der... Ja, det er dig, der ved det. Altså, jeg skal nok hilse på dem. Nå, jeg synes, Ulrik, det er lidt en skam, at det ikke lykkes at lige fange de tidspunkter, hvor spillerne er her. Det kan jo være fedt ligesom at, også når de går forbi, så lige fange dem og lige få dem hen. Jeg synes, at, måske, de skulle være. Jo, men det er jo ikke ligesom din opgave voksen, synes jeg. For det var dig, der ligesom skulle sørge for, at vi er her, når de er her. Det, jeg hører i min øresnegle, det var, at der har været en briefing med de andre sponsorer. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke har klidet til den. Hvorfor vi ikke er med. Ja. Vi ved, vi er den nye dreng i sponsorklassen. Ja. Men ja. Altså, jeg ved bare, at jeg sørger for at gøre filmen pis fed, og du sørger for, at forholdene er her, og vi fanger de spillere, så, når de nu er her. Jeg har fået at vide, at spillerne de kommer herovre, og vi skulle stå her og vente, og så kommer de imod os. Men det er jo lige meget, hvad du har fået at vide. Jeg siger bare, du sørger for forhold, og at vi møder spillerne. Jeg sørger for at lave noget pisse fedt og ping-pong med kamera og sådan noget. I det sekund, jeg ser en spiller komme forbi, så kalder jeg på dig. Nu har jeg fokus på, hvordan vi som sponsor agerer. Og falder ind i de retningslinjer, der var. Ikke? Der har været en sponsor-briefing med de andre sponsorer. Der har vi ikke været med. Jeg tror, vi kommer med i morgen. Ja, det er lidt sjovt at få en snak med dem nu. Jamen, så lad os give det 5 minutter, og så se, hvis de kommer forbi. Ja, så, okay. Så jeg går hen til dem. Det er herovre, de kommer fra. Ja, og jeg springer hen til dem med det samme. Yes. Du skal møde en spiller. Ja. Godt så. Det siger jeg videre. Nu skal du høre, vi kan ikke komme tæt på spilleren lige nu, fordi der er dels en træningsstation, der er dels noget møde derinde. Så det her med, at vi får de der meet and greet. Hvad hedder det? Skal vi ikke lave noget? Hvis I laver nogle indklip, eller hvad hedder sådan noget, hvor man lige klipper til mig, og så sidder jeg og hilser på nogle af spillerne, der går forbi, og så må man, altså du ved, så der bliver sådan noget, okay, de er i landsholdslejren, og de hilser på dem. Okay. Ja. Det virker ikke mystisk, hvis du bare sidder og... Nej. Okay. Så kør I ruller bare med. Hej, Sanka. Tillykke med det. Han vandt over Simon Kjær i går i stangtennis. Kasper Juhlmann! Juli! Er Dolberg? Dolberg. Han er også på Sikkerborg. Baris. Dalsgaard! Hvad så? Han kan ikke snakke. Hej drenge! Hvad så? Ud at træne? Ja, det er godt. Pas på hinanden, ikke? Ja. Sanka og Dalsgaard, det er det. De tre, det er bare eddermame nogle gode gutter. Falkøn! Ja, præcis! Også være underligt, vi skal finde på noget andet, altså... Mens vi venter på, at spillerne bliver klar til quiz, kan du gå ind på stark.dk og deltage i konkurrencen om masser af fede præmier.